fodbold til daglig. Jeg står her med Laura Brøgger fra Risskov Skole. Og Laura, hvordan føler du kampen forløb i dag? Jeg synes, kampen gik rigtig godt, og jeg synes, alle kæmpede det bedste, de kunne, og vi fik en masse skud på mål. Og så er jeg også rigtig glad for, at det var lidt forskelligt, der fik scoret, ikke kun det samme. Og så er jeg rigtig glad for, at jeg selv fik scoret 3 mål. Og jeg var helt chokeret, da jeg scorede på frispark, for jeg plejer aldrig at skyde frispark. Så det er jeg rigtig glad for, at alle spillede rigtig godt. Der var et par stykker på midtbanen, som var med til at hjælpe dig. Kan du nævne, hvem synes du, at der var med til at sætte spillet op for jer? Jeg synes, hele midtbanen gjorde det godt. Freja og Anna. Og så, jeg synes, alle gjorde det rigtig godt. Ida, hun gjorde det også rigtig godt nede på midtbanen. Og Benedikte, hun var det vist også lige. Ja. De gjorde det alle sammen rigtig godt, synes jeg. Hvor spiller du hen? Hvor spiller du fodbold hen til daglig? Jeg spiller i VI. Er det sammen med pigerne eller sammen med drengene? Det er sammen med drengene. På hvilket hold? U14. På U14, drenge? Ja. Og der kan du godt begå dig? Ja. Og du synes, det er rigtig sjovt? Ja, jeg har kendt dem hele mit liv. Så. Okay. Så du er vant til at spille med drengene? Ja. Det kan vi også godt se i dag, at du sætter dig igennem rent styrkemæssigt. Jo, tak. Men tillykke med sejren, og held og lykke i den næste kamp, Laura. Jo, tak. Tak skal du have.